4 tommer skærm, 1 GHz processor og et kamera på 8 megapixel og naturligvis brugerfladen HTC Sense, det skal få mobilkøbere som dig og mig til at overveje Incredible S som den næste android mobil Og vores første indtryk af produktet her er rent faktisk positiv. Noget tyder på, at Incredible S faktisk er rimelig incredible. Mobilen er overvejende konstrueret i plastik, og jeg er ikke så meget for plastikmobiler generelt, men i det her tilfælde vil jeg sige, at det gør egentlig ikke så meget, fordi HTC har formået at lave en byggekvalitet, der er virkelig god. Alt det passer sammen, og der er intet af hverken knager og brager eller gaber i kanterne. Når man betjener Incredible S, så kører alle programmer og menuer rimelig smidigt, og i den sammenhæng, der er HTC til synlandet anstrækt sig en hel del for at gøre brugeroplevelsen ganske færdig. Men hvis vi skal være hysteriske, og det skal vi jo være en gang imellem, så kan man godt mærke, at HTC har smidt deres sensorflade oven på Android-systemet. Der er lige nogle steder, hvor den hænger en lille bit smule i kanterne, men det er dog ingenting sammenlignet med HTC's tidligere Android-produkter. Det måske allervigtigste i en mobil er lyden og batteritiden. Egentlig så er lyden i en ret god, men vi har oplevet, at man under en samtale hverken kan skrue op eller ned for lyden, ligesom vi har oplevet, at den man taler med nogle gange siger, at stemmen lyder lidt underligt. Vi har også oplevet en række andre småfejl på produktet, men dog ikke noget, at en genstart af enheden ikke har kunnet løse. Batteritiden den halter også. I løbet af en nat der har vi oplevet, at mobilen kan præstere at bruge halvdelen af batteriet, til trods for, at den bare ligger der og sover. Og i dagligdagen der oplever vi meget svingende resultater fra dag til dag. HTC har i Sense forbedret blandt andet sms-delen, vævesigten opdaterer nu sig selv automatisk, når den bliver åbnet, og vi kan også rose kameraet, der leverer rigtig gode resultater. Men galleriapplikationen den halter og er langt fra nær så god som den, vi finder i f.eks. Sony Ericsson Xperia Arc eller Samsung Galaxy S. Vores første indtryk af HTC Incredible S bliver, at den bestemt godt kan overvejes, hvis f.eks. din gamle HTC Desire er blevet en smule træt. Det er nemlig en helt fornuftig opgradering den her. Men vi glæder os samtidig til at se, hvad forskellen egentlig bliver på den kommende Desire S og så den her Incredible S.